Magnetisme. Det her det er syd, og det her det er nord. Den magnetiske sydpol ligger ved den geografiske nordpol, og omvendt. Der hvor jernspunerne fordeler sig er der hvor magneten er stærkest. Magneten er stærkest ved nord- og sydpolerne, også kaldet magnetfelterne. Feltlinjerne går fra nord til syd. Dette er en anden måde at vise det på. Feltlinjerne er det, der går fra de to magnetfelter, fra nord til syd. For at gøre en tagklinge magnetisk, tager man en magnet og tager fra den ene ende og trækker den til den anden. Man kan se, at den er magnetisk, fordi at kompasnåle drejer rundt. For at afmagnetisere den, banker man hårdt ned i bordet. Dette er en anden måde at afmagnetisere på. Man kan se, at den er afmagnetiseret på grund af, at kompasnåle ikke drejer rundt. Elektromagnetisme. Det er en måde at vise magnetfeltet omkring en spole. Man tager højre hånd og holder den omkring spolen i strømens retning, og den vej tommeltotten peger er nord. Her er 3 forskellige spoler med 3 forskellige vindingstal. Nu putter vi magneten ned i en spole med 200 vindinger, 400 vindinger og 1600 vindinger. Induktion. Her har vi en strømforsyning, som er forbundet til en motor, som er forbundet ned til en magnet. Og nu prøver vi så lige at tænde motoren, og så kan vi se, hvor meget udslag den giver ned på voltmeteret, og der vi sætter en 200 spændings spole hen til den. Jeg kan så se, at den giver overhovedet en vending. Og så prøver vi så at tage den her ud, stikke den i den her, det her ud, og stikke den i her. Og så prøver vi så at sætte den her til. Og så giver den så vendinger nu. Og jo hurtigere man kører med motoren, jo flere vendinger giver den. Så også nu giver den langt flere vendinger. Det her er en spole med 200 vindinger, 400 vindinger og 1600 vindinger. Transformation. Strømforsyningen er forbundet med den primære spole, som der kommer strøm igennem den her kerne over i den sekundære, som er forbundet med voltmeteret. Og herhenne ved jernkernen sidder den her fuldstændig fast, og det er fordi, at inde i den der er der nogle småmagneter, som tror, at det her det er en magnet, så de trækker sig sammen. Men hvis jeg så slukker den, så kan jeg snit få den af. Den er nu afmagnetiseret, og jeg kan tage den af uden besvær. Dette er en transformerligning. Effekt er et udtryk for belastning. Effekt er ikke forbrug, og det bliver målt i watt. Den energi, der bruges per sekund, hedder effekten. Effekten måles i watt. Man kan måle effekten ved at gange strømstyrkens mål i ampere med spændingsforskellen i volt. Andet. Jævnstrøm er elektrisk strøm, der altid løber i samme retning. Modsat vekselstrøm, hvor strømmens retning hyppigt vendes. Varierer strømmen meget, men uden at vende retning, kan man tale om pulserende jævnstrøm. U er lig med R gange I, og det er det samme som spænding i lig med modstand og gange strøm. R er lig med U divideret med I, og I er lig med U divideret med R. U er altid øverst. På elværker bruges gas, kul, olie eller halm som brændstof. Ved afbrændingen opvarmes vand i store kedler,
så det fordamper. Den varme damp løber gennem turbiner, der er forbundet med en generator, som laver elektrisk strøm til dit hjem.